Kartoffelkur og andre ihærdige forsøg på at begrænse vores forbrug har efter sigende virket nogenlunde efter hensigten. Men på et område har stramningerne den stik modsatte virkning, nemlig på vores forbrug af tøj. Faktisk bruger vi flere penge på tøj, når krisen kradser, end når pengene er rigelige. Det var en af de meldinger, Finn Dyrnesli fik, da han for nylig sammen med 1500 andre var til modeshow i Musikhuset i Aarhus. Aftens tema var sommermode. Hvad skal vi have på til sommer? Vi skal have lårkort, vi skal have hvidt og prikker, marineblåt og hvidt, marinestil. Og vi skal have selskabskjoler, lidt mere selskabskjoler, end vi har set før. Lidt mere sådan rigtig aftenkjoler, korte, med bare overdele. Vi satser på lidt kortere længder, lidt lange jakker, det maritime look, lidt naturprodukter, naturstoffer, sort og sand. Lidt pangefarver. Jeg har hørt en masse om, hvad pigerne skal have på til sommer. Hvad skal herrerne have på til sommer, vil du tro? Ikke ret meget. Det bliver forhåbentlig en dejlig, varm sommer, vi får. Men hvis vi skal have noget på, så bliver det lette tweedjakker, og det bliver bomuld, og det bliver en hel masse flotte og lækre farver, så vi kan blive set. Jo, modefolket er helt på det rene med, hvad vi skal have på til sommer, men hvor ved de egentlig det fra? Vi henter en del inspiration i udlandet. Og hvad så? Ja, så samler vi lidt sammen og koger lidt op og siger, hvad kan Skandinavien bruge? Altså, vi tør ikke det hele, og vi er lidt bagefter, hvad vi ser i Paris og sådan noget, så venter vi lidt med det og sorterer lidt i det. Ja. Tænker I også på, når I henter inspiration fra udlandet, at danskerne er ramt af kartoffelkuren, at vi skal lige drosle den lidt ned i materialer og i priser og så videre, så de får råd til at købe? Nej, der er stadigvæk mange, som når tiderne er lidt stramme, vil være lidt mere velklædt, og det viser sig altid, at hvis der er færre penge, vil folk være mere velklædte og mere modebevidste og køber mere kvalitetstøj, end de gør, hvis der er mange penge mellem folk. Der skal løbes stærkt her. Modellerne skal nå at vise over 150 sæt tøj på 3 gange 20 minutter. Men hvorfor overhovedet vise tøj frem på den her måde? Når vi kører stiltøj, så er det stilindgangen, og vi kører tøj, der er ungt, så er det sprælske indgange med laserlys og alt muligt. Vi viser tøj i den sammenhæng, den skal være også. Der er fritidstøj, og der er så videre. Vi viser det på en måde, det skal vises ude i livet. Der er en vigtig sådan disciplin over det, I laver. Altså, når modellerne går på scenen, så sker det i takt og i nogle bestemte mønstre og så videre. Er det vigtigt? Ja, det er meget vigtigt, for ellers så kan de ikke følge linjer op. De skal følge noget specielt linje op, så kommer de altså helt forskudt fra hinanden, og det ser ikke godt ud. Så vidt muligt, hvis alt går som det skal, så skal de følge ens linje. Chin, chin, chin. Ain't you running harder than a boiling kettle? But darling,
Det er modeshow med tryk på show. Det skal kun skærpe appetitten på det moderigtige tøj. Vil man sætte efter i sømmene, så må man i forretningerne. Vi kunne da godt ønske os måske at præsentere lidt mere af det tøj, som man egentlig går med til hverdag, og som er lidt mere lækker, men for at trække folk, skal det også virke som et show. Spændende. Man skal ikke stirre sig blind på et stykke tøj. Jeg synes, det er spændende. Jeg er spændt på at se forretningerne i morgen. De plejer at have travlt bagefter vores show. Det ser det i hvert fald ud til, når vi har været på. Vi lurer lidt sådan rundt omkring. Ja, og således